Hej venner, vi skal i denne video prøve at få styr på, hvordan celler er opbygget. Og det første spørgsmål, man kan stille, det er jo sådan set, hvad er en celle? Jo, en celle er noget, som alt levende består af. Og faktisk også alt, som engang har været levende, består af. Mennesker består af celler, hunde, katte, kaniner, men også alt, hvad der er grønt, som for eksempel græs og træer, består af celler. Men der findes mange forskellige typer af celler, og nogle af de typer skal vi se på i den her video, og det er de mest almindelige, jeg tager fat i her. Ligesom en bilmekaniker skal vide alt om en bils motor for at kunne reparere på den, ja, så skal videnskabsfolk jo også vide en hel masse om celler for at kunne udvikle medicin, for eksempel mod sygdomme, eller få planter og afgrøder ud på markedet til at vokse mere effektivt. Hvis ikke vi ved nok om celler, så kan vi måske stå over for nogle sygdomme, vi ikke kan kurere i fremtiden, eller vi kan måske også stå over for at mangle mad i fremtiden. Så derfor er der videnskabsfolk i hele verden faktisk, der studerer cellers opbygning. Vi ved meget om celler, men der er virkelig også meget, vi ikke ved endnu. Men for lige at få en idé om, hvor mange celler et helt almindeligt voksen menneske består af, ja, så ligger det tal på omkring 70 billioner celler, altså 70.000 milliarder, det er helt afsindeligt mange. Et tal, man næsten ikke kan forestille sig. Nogle mener, det er lidt mindre, nogle mener, det måske er 100 billioner, men det er rigtig, rigtig mange. Så man kan nok regne ud, at celler er helt utroligt små, er så små, at vi selvfølgelig ikke kan se dem med vores blotte øje. Det skal vi bruge mikroskop til. Vi har altså at gøre med mikroskopiske celler. Vi skal i videoen her prøve at kigge nærmere på tre forskellige celletyper. Den første, det er en helt almindelig bakteriecelle, som går under betegnelsen prokaryote celler. Det er en celletype, der er simpel i sin opbygning, og det var faktisk de prokaryote celler, som alt liv det startede med. Det her mærkelige ord prokaryote, det skal jeg nok forklare lige om lidt, for vi skal også lige have fat i det, der hedder eukaryote celler. Det er typisk de celler, som planter og dyr er opbygget af, men faktisk også andre celletyper som svampeceller, det kan være gærceller, og så noget, der hedder protister, men de to typer celler gemmer vi lige lidt væk af vejen i den her video, så vi fokuserer på prokaryote celler, altså bakterier, og eukaryote celler, altså planter og dyr. Og hvad betyder så det der prokaryot og eukaryot? Jo, det er sådan i naturvidenskab, der låner man rigtig mange ord fra det græske sprog. Og prokaryot her, det betyder faktisk før kerne. Når man hører ordet pro i rigtig mange andre sammenhæng, så starter man altid med noget, der ligger før noget. Og karyot, jamen det betyder kerne. Så prokaryot, det betyder faktisk direkte oversat før kerne, og i den her forbindelse, så siger vi uden kerne. Det er altså celler uden en cellekerne, og det kommer jeg lige tilbage til om lidt, hvad en cellekerne egentlig er for noget. Så prokaryoter er celler uden en cellekerne. Eukaryoter derimod, eu det betyder ægte eller rigtig på græsk, og stadigvæk karyot, det betyder kerne, så vi har med en ægte kerne at gøre, og i den her forbindelse, når vi snakker celler, så snakker vi celler med en cellekerne. Så prokaryoter, celler uden en cellekerne, og eukaryoter er celler med en cellekerne. For lige at prøve at sammenligne størrelserne på de her celler, så siger man typisk, at en prokaryot celle fylder en halv mikrometer. Og vi husker på, at 1000 mikrometer, det er 1 millimeter, så vi er nede i rigtig små størrelser. Men til sammenligning, når vi så kigger på eukaryote celler, så fylder de cirka 10 gange mere. Og det er lidt forskelligt, om det er 10 gange. Men sådan en tommelfingerregel, det er, at de fylder 10 gange mere end de prokaryote celler. Inden vi dykker ned i, hvordan de forskellige celletyper er opbygget, så lad os lige få styr på en række fagbegreber her. Når vi snakker om, hvad en celle indeholder, så skal man forestille sig, at man har en skal rundt om en celle, som holder på det, der nu er i cellen. Alle de dele, der er i cellen, det kalder vi for organeller. Altså et organel, det er en bestemt del, og en celle består af rigtig mange forskellige organeller. Så snakker vi også lidt om protein. Et protein, det er noget, der er livsnødvendigt for alle levende organismer. Og det kan være mange forskellige funktioner, et protein har. Det kan være proteiner, der er med til at bygge vores krop op. Det kan også være proteiner, der sender beskeder fra et sted til et andet sted i kroppen. Og i det hele taget har proteiner en meget, meget vigtig funktion i alle levende væsener. Uden proteiner, intet liv. Så kommer vi også ind på det, der hedder arvemateriale. Det er også det, der går under betegnelsen DNA. Og DNA'et, det er sådan populært sagt en opskrift på, hvordan noget skal se ud, eller hvad noget skal gøre. Alle de her celler, vi snakker om her, indeholder arvemateriale. Man kalder det også for den genetiske kode. Altså, det er simpelthen en opskrift. Man kan forestille sig en madopskrift på, hvor der står lige nøjagtigt, hvad man skal gøre for at lave en god ret. Og på samme måde har man en opskrift på, hvordan for eksempel os mennesker skal se ud. Vi kommer også ind på fotosyntese, og fotosyntese, det er jo den proces, hvor planter de snupper CO2 fra luftens atmosfære og vand fra planternes rødder og laver det om til det, vi kalder glukose. Det kaldes også druesukker.
Det kan de kun gøre ved hjælp af sollyset. Så altså ingen sol, ingen fotosyntese. Sidst men ikke mindst, så kommer vi ind på næringsstoffer, og næringsstoffer er sådan set en betegnelse for alt det, som alle levende organismer har brug for at kunne overleve og vokse. Vi får selvfølgelig næringsstoffer gennem det mad, vi spiser, men det er forskelligt, hvilke næringsstoffer levende organismer har brug for. Okay, lad os så prøve at kigge nærmere på sådan en prokaryocelle, altså det er jo de her celler uden en cellekerne, som typisk er det, vi kalder for bakterieceller. Så en prokaryocelle kan se sådan her ud. Vi har det, der hedder en cellemembran. Det er en form for en skal, der sådan ligesom omslutter alt, hvad der er inde i cellen. Lidt ligesom en æggeskal i et æg. Den her cellemembran, den er ret blød, så bakterien her, den er udstyret med en cellevæg. Det er sådan set bare en forstærket skal, kan man kalde det. Herudover så har vi jo det her arvemateriale, altså DNA'et, altså opskriften på, hvordan den her bakterie er bygget op og skal udvikle sig. Det ligger derinde i sådan en sammenkrøllet lang snor. Den er faktisk ringformet. Hvis man tager og vikler den ud, så vil den være ringformet. Der findes også små stykker DNA, som vi kalder for plasmider. Det er små stykker arvemateriale. Og de bruges, når bakterier har brug for at bytte arvemateriale med hinanden. Så udveksler de nogle små bidder af arvemateriale. Og det er de små klumper, man kan se der. Så har vi noget, der hedder et ribosom. Og et ribosom bruges til at lave de her proteiner. Og de her proteiner, det var jo dem, der var så vigtige for alle levende organismer for at kunne vokse og kunne sende beskeder afsted. Og for at kunne opretholde et liv i det hele taget. Når en celle skal producere sådan nogle proteiner, ja, så bruger den ribosomerne i den proces. Bakterieceller, de har også sådan nogle hår på ydersiden, som vi kalder for pili. De kommer på arbejde, når sådan en bakteriecelle skal til at kopiere sig selv. Og så kan man måske spørge sig selv, hvordan flyder alt det her rundt i den her celle? Jo, det gør det i noget, man kalder for cytoplasma. Altså, normalt vil man måske tænke, at det er vand, det der, men det er ikke helt vand, det er cytoplasma. Og det er sådan en gelé-agtig væske, som cellerne er fyldt med, og som organellerne kan flyde rundt i. Endelig så er bakterieceller, de er ofte udstyret med en eller måske flere flageller, og det er sådan set bare nogen, man bruger til at sætte dem i bevægelse med, og ligesom at lave sådan en svømmebevægelse med. Det var mange nye farveord, det er jeg helt med på, men jeg kan love jer, at mange af de her ord, mange af de her organeller, det er de samme, som også findes i de eukaryote celler, som vi går i gang med nu. Fordi vi skal nemlig til at kigge på en plantecelle. Planteceller, altså de eukaryote celler, altså celler med en cellekerne, de er opbygget lidt anderledes. Vi har stadigvæk en cellemembran i planteceller, vi har også en cellevæg. En cellevæg i sådan en plantecelle består faktisk rigtig meget af sukker, og det er faktisk noget af det, der er med til at holde formen på en plantecelle. Hvis vi snakker om et træ for eksempel, så er den struktur, der er i cellevæggen, det er det, der er med til at gøre, at et træ for eksempel kan vokse meget, meget højt, eller stilken på en blomst kan blive meget, meget lang uden at briste. Man kan populært kalde det en plantes skelet. Det er cellevæggen, det er plantens skelet, selvom det jo ikke er et rigtigt skelet, som vi kender det. Så kommer vi til den her cellekerne, og cellekernen kan man næsten sige, det er en celle i cellen. Altså der er en membran rundt om cellekernen i sig selv, og inde i den cellekerne, der gemmer sig så det her arvemateriale, som vi så før i den prokaryote celle, men der flød det jo frit rundt. Nu er arvemateriale altså indsluttet i den der cellekerne, hvor det bliver kontrolleret. I planteceller findes der også ribosomer, som jo bruges i opbygningen af de her proteiner. Så har vi noget, der hedder et mitokondrie. Og mitokondriet kan man også kalde for cellens kraftværk eller cellens fabrik. Det er her, man laver den sukker op, som er inde i cellen, til energi, som planten kan bruge til at vokse. Men for eksempel også, hvis det er en af vores muskelceller, så vil mitokondrierne her sørge for at lave de sukkerstoffer op, jeg har inde i min krop, til energi, så jeg kan bevæge min muskel og løfte min arm for eksempel. Så mitokondrierne er selvfølgelig super vigtige for at kunne udføre et stykke arbejde. Om det så er mennesker, eller dyr eller planter, det er egentlig lige meget. Der bliver frigivet noget energi i mitokondrierne, og det er det, der er vigtigt at forstå. Der ligger også noget, der som hedder en vakuole i sådan nogle planteceller her. Det er sådan set bare en stor boble, som fungerer som en form for lager af sukker og næringsstoffer. Altså næringsstoffer, det er jo det her mad, som alle levende organismer har brug for. Ligesom cellevæggen er med til at holde på plantens struktur, så hjælper vakuolen faktisk også med til det. Og i planteceller kan vakuolen faktisk godt blive rigtig stor. Noget af det, der kendetegner planteceller, det er grønkorn. Det går også under navnet kloroplaster. Det er nøjagtigt det samme, men i grønkornet, det er det sted, hvor CO2, altså karbondioxid, og H2O, altså vand, bliver lavet om til sukker ved hjælp af sollys. De er grønne, og de kan ses i et mikroskop. De er grønne, fordi at der i grønkornet ligger et stof, som hedder klorofyl, og det er simpelthen det, der giver den grønne farve. Ligesom i bakteriecellen, så har vi også cytoplasma, altså den her gelé-agtige væske, som alle de her organeller, de svømmer rundt i.
Til sidst vil jeg lige nævne det, der hedder endoplasmatisk retikulum og Golgi-apparatet. Det er ikke noget, vi skal behandle videre her, men de findes bare, hvis man sidder og undrer sig over, hvad kan det være. Så er det nogle organeller, der bruges til at producere proteiner med. Men det gennemgår vi nærmere, når vi bliver lidt dygtigere til det med celler. Så det var sådan et korte træk, hvordan en plantecelle er opbygget. Vi holder os inden for de eukaryote celler, altså de celler med en cellekerne, og kigger nu på dyreceller. Dyrecellerne minder meget om planteceller, men der er alligevel et par forskelle. Vi har stadigvæk en cellemembran, men dyreceller har ingen cellevæg. De har sådan lidt mere blød skal, hvis man kan sige det sådan. Men de har en cellekerne, og de har også arvemateriale inde i den cellekerne. Og vi husker jo på, at cellekernen er jo omsluttet af en cellemembran i sig selv. Det er den lyserøde ring, man ser rundt om cellekernen her. Dyreceller har også ribosomer, som jo bruges til at opbygge proteiner. Og dyreceller har også mitokondrier, som jo er de her fabrikker eller kraftværker, som sørger for at omdanne sukkeret til energi, vi kan bruge til at udføre et stykke arbejde. Vi har også cytoplasma, altså den her væske, som alle organellerne de svømmer rundt i. Og så har vi de her store organeller som endoplasmatisk retikulum, det er et svært ord, derfor forkorter vi det ofte ER. Og vi har Golgi-apparatet, som vi gennemgår på et andet tidspunkt. Så sat lidt på spidsen, så kan man jo sige, at dyreceller er lidt mere simpelt ombygget end planteceller. Det er sådan en påstand, man kan diskutere, men det er ikke noget, vi skal grave videre i i dag. Så for lige at opsummere, hvad forskellen i de her tre forskellige celletyper er. Ja, alle cellerne har jo en cellemembran, men det er faktisk kun bakteriecellerne og plantecellerne, der ud over det har en cellevæg, altså der giver dem noget yderligere struktur. Og så husker vi jo, at i bakteriecellen, der vil det her arvemateriale, det vil ligge flyde frit rundt i cytoplasmet. Det gør det ikke i de eukaryote celler, de har nemlig den her cellekerne, hvor i at man finder arvematerialet. Så var der det med grønkornene, dem finder vi jo kun i plantecellerne. Grønkornene, det var jo det organel, der bruges til at lave fotosyntese med, så vi kan få dannet noget sukker. Og til sidst vil jeg nævne, at der i de eukaryote celler findes mitokondrier, altså de her energifabrikker, det findes der ikke i de prokaryote celler. Her har vi nogle billeder fra den virkelige verden, hvor man øverst til venstre kan se nogle ægceller. Nederst til venstre kan vi se planteceller, det kan man næsten gætte på grund af den grønne farve. Og øverst til højre, ja, det er jo så den velkendte coronavirus. Et virus er faktisk også noget, der er levende, og dermed består den af celler. Og alt det her med celler og hvordan celler opfører sig, det er jo, som jeg sagde i starten, noget, som der bliver forsket i rigtig meget i hele verden. Det er vigtigt for at kunne kurere de fremtidige sygdomme, og det er vigtigt for at kunne sikre mad nok til verdens befolkning. Det var en gennemgang af nogle forskellige celletyper. Jeg håber, du fik noget ud af det, og tøv ikke med at lige se videoen om igen, eller spole frem og tilbage, som du har behov for. Der er mange nye ord at lære her, men når de først er lært, så er det faktisk ikke helt så vanskeligt, som det først så ud til at være. God fornøjelse. Tak for at kigge med.